alle sammen. Vi sidder lige og spiller noget Worms, og vi valgte at gå med mit regelsæt. Eller, det gjorde vi ikke. Ja, vi fik ikke noget valg. Det var bare sådan, det var. Så nu må vi se, hvordan han klarer sig. Forløbet er stoppen 2-0 til Jeppe. Ja, det gør den. Ja. Nu må vi se, til tophatten. Hvad Jeppe han siger til den her. Hvad fanden er det dernede? Jordskæl? Nå. Mm-hmm. Den tror jeg ikke lige, jeg tager. Tæt på kanten. Så, ud at flyve. Ja! Sæk, hold da op. Vildt. Ja. Sidste kamp var Jeppe den sidste, der døde. Den her gang var han den første, der døde. Det må kaldes for payback. Yes, sir. Yes. Nå, Mark Nutt. Jeg er lidt ked af at... Et par samlet heroppe. Nej. Nej. Var det et giftangreb? Ja. Der tror jeg lige, jeg fik hjem der. Ja. Hold da op. Er der sådan ekstra damage på i det her regelsæt eller sådan noget? Ja. Jeg synes godt nok, det er lidt voldsomt. Ej, og der er bare ikke frit mellem nogen af dine. Hvad fanden er det? Betonæsel. Nej, det må du ikke tage, Jeppe. Det må du ikke tage. Det er ikke overpowered på nogen måde. Der ligger nogle miner. Nej. Det er bare en del af tårnet. Øj! Nej. Åh, Søren. Noget siger mig, det her det bliver en hurtig runde, Jeppe. Ja. Come in, big bird. Så kom i gang. Yes, sir. Hvad fanden forventer du af? Hvor er jeg? Hvor er jeg? Du er blå. Ja. Vi lige skiftet farver. Ihaa! Jesus fuck Christ. Hold da. Jeg tror min karakter er døde. Ja. Jeg går ved, at jeg skal tage betonæslet fra til næste runde. Nej. Okay. Det er bare helt i orden. Din orme, de minder om flopper. Til dem, der har set den film. Ja, det var morsom. Ej, vi tager Jeff. Er det beton for mig? Nej, det er et æsel. Det er et æsel, Søren. Kan du slet ikke se det? Og en gang mere. Ja. Ja. Hvornår har æslet fødselsdag? Det ved jeg ikke, Søren. Som i år, eller hvad? Jeg tror ikke helt, jeg forstår den. Okay. Jo, du forstår den. Jamen, jeg skulle også lige forstå, hvad det var, der var det sjove ved det. Det var mest det, der var mit problem, tror jeg. Jeppe har ikke nogen humor. Det er sådan en særlig falster humor. Ja. Hvad er det? Super Bunker Buster. Hold da. Der sker lidt i det her spil. Ja, det
Godt, vi ikke spiller det så dagligt. Ja. Det er egentlig easy being green. Nå, ikke flere betonæsler, var det det, vi aftalte, eller hvad? Nej, det var det ikke. Men, men vi skal også have lidt underholdning. Ej, det er også for kedeligt, hvis jeg bare gør det samme som dig. Ja, det er rigtigt. Så, ned. Åh! Jack Norris. Yes. Det var lige på kanten. Jeg tror bare, jeg skal omdøbe med alle mine orme til Chuck Norris, så er det lige så heldig. Come in, big bird. Nå. Der kommer også lynnedslag efter i næste runde. Og heldige håndgranater og bananbombe. Ja. Ja. Slet ikke overpowered våben. Er det Streptococcus' tur? Tak, Coley. Skills! Uff, hvor er det smukt. Og så er du to tilbage i liv. Er du ikke? Nej, du er et, fordi du er syg. Ja. På grund af det her giftangreb. Ja, det var vist af dig. Og din mor ikke lade dykke med kasse med maden hjem. Nej. Ej, det er simpelthen løgn. Det er simpelthen løgn. Mark not. Nej, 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 nej. Hvordan kan det på nogen mulig måde være muligt? Jeg kan sige det, Jeppe. Jeg kan godt mærke, at det er dine regler. Thunder. Åh, sejt. Hvad? What? Hvorfor giver det lige? Perfekt. Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Laser. Ja. Så hop, Jeppe, hop. Du har ikke noget at leve for. Hmm. Anden skud var mindre... Nej, det kan de ikke. Hvorfor? Hvorfor? Ja, det ved jeg ikke. Nej, okay. Det mistede du simpelthen liv med. Jeg hoppede ikke ned, den gjorde den selv. Det siger de alle sammen. Du synes ikke, det er lidt overkill? Hvad? Nå, det var... Nej! Det er bare den der folkekirkebombe der. Ej. Det kunne have været godt. Hvis det kan hjælpe dig. Ja, men det kan jeg godt høre. Nu skal jeg da bare lære, at jeg ikke skal kaste med tordenvær igen, skulle jeg til at sige. Nå, men det kan da være, at du er heldigere den her gang. Nej, prøv nu at se her, Hvis, Er det et super sheep? Kom så. Hvad sker der for min gravsten? Nu lige på hovedet af dig. Ja. Nå. Men skal vi så se om... Jeg skal bare hen og prikke til dig, Jeppe.
Ja, ja. Så det skal være et dødeligt slag, du kommer med. Eller også, så skal jeg prøve at se, om jeg er lige så effektiv med et super sheep, som du er. Det kunne du gøre. NEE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 
er The Designer, den der. Åh, ja. Hvad har du at gøre godt med? Ja. Et homing missile. En bananbombe. Jeg ved ikke om et jordskæl, du vil slå dig ihjel. Det kan også være, at det slår dig ihjel. Ja, det er det. Ja, vi gør det skånsomt. Skånsomt! Ja, det mindste druknede jeg ikke. Ja, jeg ved ikke, om din gravsten den falder i vandet, når du springer den. Nej. Det må jeg se, om blomsterne de drukner. Det er ret tydeligt at se på landskabet, at vi har brugt lidt overpowered våben, hvis man zoomer helt ud. Synes du det? Bare fordi der er hullet hele vejen ned igennem flere steder. Ja, sådan 2-3 steder. Der er ikke så meget map tilbage. Magnat var omgangen så. Hej, Hassan. Åbenbart. Nej, du var bare heldig med dine betonæsler. Det var det, der gjorde det.